Arkivfoto foto, Niels Maelang. Københavns politi rykkede torsdag eftermiddag talstærkt ud til Husum Torv, hvor der er affyret 4-5 skud. Politiet, der fik anmeldelsen om skyderiet kl. 16.37, har ikke oplysninger om, at nogen skulle være ramt. Knap 3 timer efter skyderiet er det stadig sparsomt med oplysninger. Vi mener, at der er 2 køretøjer involveret, siger vagtchef Thomas Tarp Gerhardt. Politiet har sikret de 2 biler, men vagtchefen vil ikke oplyse nærmere om bilerne som mærke eller farve. Han vil heller ikke sige, om de er ramt af skud, men de virker interessante i sagen, fortæller han. I forbindelse med politiets arbejde på Husum Torv er 2 personer anholdt. De ville ikke fortælle, hvem de var, og så blev de anholdt. Om de har noget med sagen at gøre, ved jeg ikke, siger Thomas Tarp Gerhardt. / Ritzau /